Onsdag den 14. marts havde Munkebo Pensionistforening inviteret den lokale betjent John Yde Madsen til at fortælle lidt om, hvordan vi passer på vores værdier og ikke mindst os selv. På Pensionistforeningens vej vil jeg gerne byde alle sammen hjertelig velkommen. Det er en fornøjelse at se så mange mennesker samlet på én gang. Og en særlig velkommen til vores sheriff, John Lindbergsen. Og han får nu ordet. Det er så meningen, vi snakker, eller han snakker tre kvarter eller deromkring. Og så får vi kaffe, og så er der frit ord bagefter. Jeg får lov til at spørge, og så er der svaret på noget, eller måske. Det får vi opdaget. Ja. Vi vil gerne bede jer om at lade være at ryge til, efter vi har drukket kaffe. Velkommen til, John. Ja, tak. Og værsgo. Tak for det. Jeg vil godt snakke om, jeg vil godt lige starte med at sige, hvorfor jeg kommer fra en sådan lidt hektisk ind ad døren. Fordi det er jo fordi, jeg selv er blevet en offer, som det hedder jo, når man har været udsat for noget indbrud eller tyveri eller noget. Og jeg ved ikke, om I så det i avisen i går, men jeg har haft tyveri ude, hvor jeg boede før. Jeg boede ude i Marslev, og der har jeg en landejendom ude. Og havde nogle lejerboende derude ind til sidste måned. Og så forsvandt det pludselig. Og så stod der et dejligt oliefyr derude. Kombifyr. Og altså kombineret brænde og oliefyr. Men det har jeg aldrig fået monteret, og det var så meningen, at det i hvert fald skulle følge med huset, når vi nu skulle sælge det. Men da vi så var derude i weekenden for at gøre det lidt klart derude, så finder vi pludselig ud af, at fyret er væk. Så kombifyr på 500 kilo, det er bare forsvundet. Og samtidig har jeg så snuppet en skorsten. Det er sådan en gammel skorsten, der har været stillet op tidligere, som er pillet ned. Det er typen ikke noget at løbe med. Undtagen dækpladerne, de står i min bil. Det gør de så, fordi at om 2 timer, så skal jeg være på fjernsynet på TV2. De ringede til mig her i middags og sagde, at de ville gerne lave indslag om det der, fordi det er jo klart, at jeg spiller med alle de midler, jeg ligesom har, og det er avisen, og det er, så har vi det der sms-service, og ham manden, der stod for det sms-service, han har så sendt det til alle aviser, og så sendt det til pressen i øvrigt, til radio og fjernsyn. Og så har TV2 synes, at det var sjovt at lave indslag, så det vil de prøve at lave i aften. Så det kommer på TV2 i aften. Det har jeg så ikke prøvet før. Det er jo også en ny udfordring. Så kører jeg adrenalinen lidt. Og så der skal jeg være ude i klokken 4. Så det må vi så se, om vi kan blive færdige til. Det er der ikke. Jo. Det er der. For vold. Væbnerøveri. Ja. Det var en hård nyse. Ja. Hvor var det hen? På posthuset. Det er en gang for 10-12 år siden, var det? Ja. 10 år. To mænd med oversavet jagtgevær. Nej, det var pistoler. Var det med pistoler? Ja. Ja. For jeg mener faktisk, at jeg var med til at fange den samme for et par år siden. Hvor de kopierede det der, som de havde lavet herude. De fortsatte jo i samme gang, de to der. Det var dem, der havde kopieret det. Og det var dem, der lavede det ude i Dalum. I Arbejdernes Landsbank for 2, snart 3 år siden. Vel. Så der var jeg så med til at opklare det. Og så har vi jo for nylig haft en her kære hjemmehjælper. Hun skal på ind i Odense i morgen. Hun skal i retten. Hun har siddet fængslet siden jeg fangede hende en gang i november måned. Og ja, det var nok før. 2. november, var det? Hvad sagde de? Det er også det, ja, ja. Og hun har jo lavet i hvert fald, ja, jeg ved ikke mig, der bliver bevist, hun har erkendt 3 forhold af tyveri fra ældre mennesker. Men udover de 3 forhold, så mistænker man hende i hvert fald, man sigter hende for cirka 20 forhold. Og udover det har hun nok lavet nogle flere også. Men det er jo så et spørgsmål, hvor meget man kan bevise jo. Så har vi jo haft en enkelt hjemmehjælper, eller hvad man skal kalde det, en kvinde, der i hvert fald også prøvede det samme en gang mere her for 3 uger siden. Og det er jo så en anden en. Hun har været ude at stjæle fra en ældre dame ude bag ved Dreby. På Dreby i februar, tror jeg. Så
Der er flere ved efterlignende den model der. Men hende, den falske hjemmehjælper, hun var jo meget avanceret. Hun havde jo hjemmehjælperkort fra dengang, hun arbejdede i hjemmeplejen i Odense. Og det har hun gjort til for 4 eller 5 år siden. Så hun stoppet derinde, og så hun gemt sit kort. Og det var meget smart, når man havde sådan en hensigt. Det skulle have været inddraget. Det skulle have været inddraget. Hun skulle også aflevere det. Sådan er det jo. Men hun har nok ikke kunne finde det, dengang hun skulle aflevere det. Sådan er det jo nok. Og man kunne sige med hjemmehjælperen, der fik det jo altså ind lige med det samme. Det er så snart over anholdt, så var hun jo altså væk fra gaden. Og har så siddet siden. Og nu får hun da en dom oveni og kommer ikke ud, inden hun har siddet i hvert fald. Måske et halvt år eller helt år. Men problemet er jo altså, at det er jo mennesker, som skal ud igen. Og det er selvfølgelig ikke mennesker, som laver det der decideret af ondskab. Men de laver jo af behov, fordi de er afhængige af nogle stoffer og sådan nogle ting. Og ikke kan få pengene til at række til de ting, vi skal bruge hver dag. Det er ikke fordi, jeg er rundt af den, og det synes jeg ikke, man skal have. Altså, de gør det jo af en bitter nød, kan man sige. Og deres krop for langt af de der skide mediciner hver dag. Og sådan vil det jo blive ved med at være. Altså, med hensyn til indbrud, der er det jo sådan, at i de 97, der var der 279 indbrud herude, eller 276 indbrud i Munkebo. Året efter, i 98, var der så 154, og i 99 var der 115, og sidste år i 2000 var vi kommet ned på 96. Og indtil videre i år, der går det også den rigtige vej. Og det er jo godt. Det er jo godt for os alle sammen. Både for mig og for jer, altså. Det gør jo også, at det bliver nemmere for politiet at opklare de forbrydelser, der så sker. Altså opklare de indbrud, der sker. Fordi jo færre vi har liggende på bordet, jo nemmere er det altså at sætte hovedet på den. Men det er jo sådan, at til tid og evighed vil man jo lukke nogen ud af spjældet, som har siddet inde i et stykke tid. Og til tid og evighed vil der være nogen, som kommer ud i misbrug af stoffer eller andet, og som har en eller anden gæld, og som de pludselig skal ud og skaffe nogle penge til, som man ikke kan få op på kommunen. Og så farer de jo rundt og laver sådan nogle ting. De fleste gange er det jo så firmaer, det går ud over. Munkebo er faktisk den kommune i Odense politikreds, som dog spænder over temmelig mange kommuner. Der er vi faktisk den kommune, der har den flotteste statistik, og vi er dem, der har de færreste indbrud i villaer. Så der er ikke ret mange mennesker herude. Altså, sidste år der var der 44 indbrud i privat beboelse. Ud af de 44 var der et par stykker, der var lidt fingerede. Der var i hvert fald et par stykker, hvor folk ikke ville udbetale forsikring. Men hvad kan vi så gøre for at passe på os selv i vores huse, og hvad kan vi gøre for at passe på os selv, når vi går på gaden? Jamen, hun fandt sådan en lille ting frem, som hun har der. Og den lærer da godt vise jer alle sammen. Det kan da være en god ting. Så hylder den. Den bliver så lige igen. Hvem der reagerer på det? Ja, det er så et spørgsmål. Det kommer igen an på, hvor det foregår hen. Foregår det i bycenteret? Og lad os så sige, jamen har den her bundet fast i sin taske ved sat i et lynlås, og så er der en, der river hendes taske. Så vil der nok være nogen, der kan anskrige, og måske få at stoppe ham, der er på vej væk med hendes taske. Og det er meget ubehageligt i hylden. Jeg vil nok sige, at frem for at have sådan en i sin taske, og så gå rundt med 5.000 kroner i tasken, så bør man måske gøre noget andet i stedet for. Man bør måske tage de 5.000 og putte i en taske og putte ind på maven. Man kan for eksempel have en lomme på indersiden af jakken. Og hvis man ikke har sådan en lomme, så kan man jo sy en lomme på. I stedet for at gå med pengene i en taske. Jeg vil så sige, at der er ikke mange, der bliver udsat for røverier i Munkebo. Vi har haft et røveri, men til at være herude, det er jo ved bageren. Så det er jo ikke noget, altså der er ikke noget sted, hvor man behøver at føle sig utryg ved at gå her i byen. Så kan man begynde at diskutere, når man kommer til Odense, hvordan man så skal opføre sig. Der skal man passe lidt mere på sig selv. Især hvis man går rundt om aftenen, det. Om natten. Hvad? Ja, altså der skal man ikke have mange penge i sin taske. Det skal man ikke. Og hvis man nu gør, som bønderne gjorde i gamle dage, hvor de havde to tegnebøger, en tegnbog og en pung,
tegnebogen med de store penge, og den var puttet godt ind, ikke? Og det er faktisk en god måde. Og så har man en lille punkt ved siden af. Og hvis så man skulle blive udsat for et eller andet, hvad man forhåbentlig ikke bliver, men hvis man bliver udsat for et eller andet, hvor der er nogen, der holder en op, eller et eller andet, der truer med et eller andet, der siger, at man har penge, jamen så må man jo slippe den lille punkt og så sige, jamen værsgo, vi har ikke mere. Og så kan man håbe på, at det rækker til, at de ikke gør mere ved en. Siger det giver utryghed, det er jo sådan noget som graffiti. Det er vi sådan noget rimelig forskånet for herude, synes jeg. Også hærværk, altså det er også noget, der skaber utryghed, hvis man kan se, at vinduerne i butikscenteret er smadret, at vinduerne på politistationen er smadret. Det virker ikke så godt. Man kan ikke skræmme mig ved det. Det kan man ikke. Og selvfølgelig er det lidt irriterende at så sidde bag sådan nogle ruder, ikke? Og så må jeg så sige, jamen altså, som nogen de siger, når de har haft indbrud for 17. gang, at det kan ikke være rigtigt, det er mig, der skal sidde bag trammer. Og det må jeg sige, sådan er min indstilling også. Lad os få noget glas i igen, og så må vi selvfølgelig få noget stærkere glas i, og så kan de så prøve lykken igen. Men det er jo sådan, at vi får fat i den hver gang. Og den sidste, han skal altså af med 35.000 kroner. Så det er jo altså en regning, der ligger og venter, til han får nogle penge. Eller får penge nok. Ja, det risikerer man jo så igen. Det er jo et evigt problem, hvis de skal ud og lave kriminalitet for at betale en regning. Så noget som vold er jo også noget, man normalt går og er lidt bange for. Man ser nogle mennesker komme gående, som man måske har hørt et eller andet om, og som man måske føler sig utryg ved, og man tager sin taske lidt tættere ind til sig. Men altså, som regel er der jo heldigvis ikke grund til at gå og være bange. Det er der altså ikke. Og vi har jo ikke noget vold herude, som man kan sige, at det er tilfældige mennesker, det går ud over. Næsten aldrig. Det der sker herude af vold, det er dem, der drikker lidt for mange bajere, og som roder sig uklar på pinden, eller roder sig uklar et andet godt sted. Typisk et slagsmål om, hvem der skal hente den næste omgang, eller sådan noget. Og så er det sådan, at den, der egentlig anmelder vold, han trækker det inden, at det kommer så langt. Især fordi det som regel er nogen, der kender hinanden. Så er der også nogle voldsepisoder, der går i retten, og det er jo sådan, at i dag der får man altså en hård dom for vold. De unge mennesker, de slipper måske med en løftepegefinger én gang, men så slipper de heller ikke med en løftepegefinger én gang mere. Så næste gang, så er det altså 30 dage i spjæld. Og så er det næsten lige meget, hvor lidt vold er, om man altså en ørefin eller en knytnæve på kæven eller sådan. Det er altså nok til, at man ryger 30 dage i spjæld. Og næste gang, så er det jo 5 eller 6 måneder. Han blev lavet de sidste indbrud i Aktiv Super, og han har lige fået 8 måneder i spjæld for vold og indbrud. Men det er jo ikke så dårligt. Man kan jo sikkert sit hjem med en alarm til et alarmselskab. Men det man opnår, det er jo altså, at der kommer nogen og kigger, hvad der er sket. Og måske får lukket det her vindue og tømmer det til igen. Og normal udrykningstid, det er jo minimum 20 minutter. Som regel er det 40 minutter eller en time. Ja, og så kan man jo diskutere, hvor meget det er værd. Det vi selvfølgelig også gør, når vi kommer ud på sådan et sted, hvor der er sket noget, det er, at vi prøver at finde alle de spor, der måtte være. Og når en tyvknægt eller en forbryder har været et eller andet sted, så vil det altid være et eller andet at finde. Der vil altid være et dækaftryk, eller nogle såleaftryk, eller nogle fingeraftryk. Og mange gange har de efterladt noget værktøj. Og nogle gange kan vi så være heldige, at det værktøj direkte fortæller, hvem det er, der er. Eller hvem der har været der. Som var oppe i Aktiv Super, hvor han var så smart at glemme et dynebetræk. Og nu var det sådan, at jeg vidste, at han skulle komme og lave det her indbrud. Så jeg havde ligget op ugen før, der lå vi deroppe 4 mand og ventede en hel nat. Der kom han så ikke. Men så lå vi ikke deroppe ugen efter, men så da vi så får indbrud der om morgenen, så kørte vi selvfølgelig hen og væk af den unge mand. Og han lå så og sov på et pudebetræk, der var mand til dynebetræk. Og der var ingen dynebetræk på dynen. Så nogle gange laver vi højt på, at de dummer sig. Ja?
Jeg mistede min pung armbind i aktiv super. Ja. Og der tænkte jeg på, kan det tænke sig, at jeg kunne... Den kom ud som hittegods, for der var meget forskellige. Det er jo også mig, der har betydning for mig, du ved, sådan privat. Ja. Men det siger, hvis jeg havde med mig butikkorn, der kan det noget derude som hittegods. Altså, der bliver mange ting indleveret som hittegods, som aldrig bliver afhentet. Ja. Det er meget almindeligt. Jeg får vel op ved mig, får jeg nok 50 bundter nøgler ind om året, som ikke bliver afhentet. Men der var godt nok jo navn i mange af de der, både dankort og det ene og det andet. Altså, finder vi sådan en pung, eller er der nogen, der kommer ind og afleverer den? Ja. Og der er nogle papirer inden, så vi kan sige, hvor den kommer fra. Ja. Så kommer vi med den. Altså, ja, for der var mange beviser på det om min, jo. Ja. Altså afleverer vi det til folk. Nå, nå. Ja. Og hvis man kan identificere, hvor det kommer fra, så sender vi det tilbage. Men det blev det sagt til mig, for der var så 800 kroner i, plus dankort og det der. Ja. Men jeg kunne bare glemme, at de penge sagde de, men dankortet, det fik jeg så lukket med det samme, jo. Ja. For det her ikke kun. Men jeg har haft den fornøjelse på en dag heroppe, at der kom der tre forskellige personer ind med en pung. Tre forskellige punge, altså. Ja. Og de tre punge var der alle sammen penge i. Og de kom alle sammen tilbage til deres ejer med. En anden dag kom der ind med en pung med over 3.000 kroner i. Og den kom også tilbage til sin ejer med. Så det er ikke så ringe endda. Ja. Hvis vi finder en pung, må vi så gå op og kigge efter, om der er nogen navn i. Ja. Det må vi godt. Ja, det må man godt. Men man skal selvfølgelig passe på sig igen, at der ikke lige pludselig står ind og siger, at du er i gang med at stjæle min pung. Ja, jeg har det. Ja. Jeg fandt en pung i København, mens jeg gik ind på Gamle Kongevej en dag, mens jeg boede derovre. Og så er jeg inde i en chokoladekiosk, og manden der før mig, han lader sin pung ligge på disken. Og så tager jeg lige og lukker den op, for han er gået ud af døren. Så lukker jeg den lige op, og så det væltede ud med 1.000 kroner sætter. Der er i hvert fald over 20.000 kroner inde. Og så tager jeg pungen i hånden og siger til damen, jeg løber ud og ser, om jeg kan få fat i ham. Så løber jeg efter manden. Og så råber jeg ham anden, og han stopper, og han får sin pung, og han blev meget vred på mig. Altså, det var selvfølgelig sig selv, han blev vred på, men altså, det var mig, der gik ud over. Jeg fik et ordentligt læs i hovedet, fordi han blev sur. Men det er selvfølgelig sin egen dumhed. Og han burde jo have været af med en findeløn. Altså, når han reagerer på den måde, så burde man have været over og så sige, at det er 10% i findeløn. Så er det ikke så meget at afløbe. Det er ligesom det, man har krav på, når man kommer og afleverer noget. Mange gange oplever jeg, at folk, der så har fået deres pung igen, at de så er meget flinke og tager op og afleverer en flaske rødvin eller et eller andet til den, der nu har fundet det. Det er jo en god ting. Hvem var det, der ville spørge om, når du var en derovre? Det var han til mig. Ja? Altså nu tænker jeg på, at min søn har befrejt jo mig, at man har et dankort, så går man jo også med det på sig, jo. Ja. Ikke? Ja. Det synes han godt nok ikke, jeg skulle sådan at gå med mit dankort på mig ud, jeg var klar over, jeg skulle. Jeg kan godt lige have et dankort netop til det uforudsete. Ja. Men det kan så tydeligt ikke, at jeg skulle gå med mit dankort. Men du har så din kode et eller andet sted? Ja, ja. Og det men den har jeg ikke på. Man må ikke have kode længe i pungen. Nej, det har jeg heller ikke. Det har det ikke. Så kan man få det, der hedder pindhudhusker, den vi kender. Ja. Så den har forskellige farver på. Ja, men den kan jeg ikke huske det. Så skal man jo lave den hud, som man selv kender. Det er jo en udmærket hud til at huske. Hvis man har flere forskellige hævekort, ja. Så er den med forskellige farver. Så kan man jo selv bestemme, at man skriver kun i de gule eller de røde, og så skriver man nogle tilfældige tal i alle de andre rubrikker. Sådan at man, eller man skriver sit CVR-nummer i den forreste, og så skriver man den kode, man skal huske i den næste. Eller et eller andet, som man kun selv ved, ikke? Eller sit telefonnummer, og så sin pindkode lige efter, eller et eller andet. Finder man selv et system, så man kan se det. Og så kan man jo hurtigt selv se, at det er mit telefonnummer, og så ved man, at det næste er så koden, ikke? En god måde at huske tingene på, fordi det kan jo godt være et problem. Også for mig. Sådan glider den af. Ja, altså, min er normal i baglommen. Når så jeg går i København eller sådan noget, så ryger den i forlommen. Eller inderlommen. Hvis jeg er på ferie, så sætter jeg altid, så har jeg en speciel pung, som er sådan en flad pung, og så med en snor, som går op om halsen. Og så hænger den altså herinde under, helt ind på kroppen, ikke? Ja, det kan man også. Jamen, vi hørte lige om et tilfælde. Ja, det er lige præcis sådan en der, det kan vi godt lige vise op. Så putter man den helt ind bag ved skjorten. Så går man
så er det faktisk nemmere end en almindelig på. Så river de den lige sådan væk. Jamen, der hørte vi, om vi skal nogen, der havde været. Ja, ja. Jamen, jeg kan tage en overregning, hvad skal jeg skrive mig på? Ja. Når Bente er færdig med sin livshistorie, så kan I prøve at spørge, hvem der hører. Jeg er glad for, at det ikke er sådan mere. Altså, det der, der er mange, der siger, at det er jo rart i gamle dage med en jernvejer, en stålvejer, og så med bly ude i spidsen. Og så slår den forbandet hårdt. Men jeg kan så fortælle, at jeg har ikke slået på nogen, mens jeg har været her i byen. Jeg har ikke slået på nogen, mens jeg har været i Odense. Så det vil sige, at det er over 10 år siden, den har været brugt til at slå på nogle mennesker. Så jeg kan godt sende den rundt, så kan I blive med. Så der er ikke noget på den. Skal du ikke sætte for idéer? Det er så også her i lommen. Det er som en lille pistol. Og der er mange, der ikke kan forstå, hvorfor jeg går med en pistol. Fordi, men det plejer landbetjentene ikke at gå med og sådan nogle ting. Men det er jo altså sådan, at det er et værktøj, og det er også noget, som jeg ikke bruger. Altså i alle de år, jeg har været i politi, har jeg aldrig skudt på nogen, og jeg har aldrig skudt nogen. Men jeg har dog haft en op af hyldestotter om at tro, hvor folk har forsøgt at stikke mig ned. Og sådan er det jo. Og så skyder vi med sådan nogle små patroner her. Og der er så nogle nye på vej, altså hvor vi skal skyde med 9 mm i stedet for, det må jeg også prøve at mærke. Det er jo kun det forreste af den, der flyver ud af den, når man skyder. Men det er skarpt, altså det er beregnet til at stoppe mennesker med, som skal gøre nogle ting i hovedet. Og så har jeg den her, som er min håndjern. Men de er så til gengæld blevet brugt noget mere flittigt. Det er selvfølgelig beregnet til at sætte folks fingre sammen, hænder sammen. Nu er de låst, den ene af dem er låst. I skal ikke sætte dem på. I risikerer lige pludselig, så de går i baglås. Det var der en kollega, der gjorde en gang med sin gamle mor. Jeg tror, det var nede i Færdeslev. Og så blev der ringet ind til politigården, og han var lige startet i politiet, og han lige fået udleveret sin håndjern. I gamle dage, der havde vi jo sådan et politiskilt. I dag, der har vi så vores ID-kort, eller politilegitimationskort. Og det er klart, det er noget, vi kan bruge i. Det er øjeblik, vi står og banker på en dør et eller andet sted, og vi siger, at det er politiet, og vi vil gerne ind. Og så siger folk ind på den anden side, at er det god med jer, og sådan nogle ting. Så må vi nogle gange stikke den ned i brevsprækken eller sådan noget. Fordi der er mange mennesker, der bruger det for sjov at sige, at det er politiet eller sådan noget. Og det er klart, det må vi nogle gange. Så skal vi kunne legitimere os. Jeg har taget nogle brosyrer med. Og det er sådan mere med hensyn til indbrudssikring af jeres hus. Og man kan jo sige, at er man uheldig, og der kommer en indbrudstyv forbi, og han vil ind i jeres hus, og han har taget sit værktøj med hjemmefra, typisk en skruetrækker og kobbing, så er det næsten umuligt at holde ham ude. Så er det så et spørgsmål om, at man sikrer sig. Og der er noget, der hedder nabohjælp. Og det betyder selvfølgelig, at man får naboerne til at kigge efter hinandens hus, når man nu tager på ferie, for eksempel tager på weekend, at man så lige allierer sig med naboen. Og det er selvfølgelig ikke nok, at man bare går en tur rundt om naboens hus en gang i løbet af dagen. Det handler jo om, at man ligesom lægger mærke til, hvad der rører sig ude på gaden. At man simpelthen, hvis man ser, at der kommer en der, det er en af de uheldige elementer. Det kan man næsten altid se. Det er ikke altid, man kan se. Men man kan jo mange gange se, at det er det, ham der, det er jo godt, at han ikke kom herind. Jamen, så er det ikke så godt, hvis han går ind til naboen heller. Og så skylder man faktisk sin nabo lige og går ud i døren og kigger en gang. Og hvis der er noget, der kan få dem til at få træk fra, så er det faktisk, hvis der kommer nogen ud og kigger efter dem. Og de ikke har noget at gøre det. Så skal de meget snart forsvinde. Mange gange så kommer de måske hen og spørger ved døren og har en eller anden dum undskyldning for at spørge om et eller andet. Og hvis man kan høre, at det måske er en historie, en der spørger om cigaretten, eller spørger om en cigaret, eller spørger om Åse, hun bor her, og der står Tove på døren. Sådan er det typisk. Og det er klart, sådan nogen skal man jo lige tage sig i agt for. Og så er det ikke nok at gå ind og så lukke døren, og så gå hen i hjørnet og puste ud, og så sige, det er jo godt, han ikke kom herind. Så skal jeg altså lige... Nogle gange skal man måske ringe til politiet, hvis man ligesom... Men måske skal man nogle gange gå ud på gaden og kigge efter vedkommende. Måske skal man gå over til naboen og ringe på, så man lige pludselig står to naboer sammen og står og kigger derud. Og forsvinder han så op bag ved et eller andet hus, så er man i sin gode ret til at ringe til politiet. Og så kommer vi også. Det er faktisk det, der ligger i nabohjælp.
Og man kan få nogle klistermærker nede ved os, og man kan få den her brochure, så man kan læse lidt mere om det. Vi kan også have nabohjælp uden at have klistermærkerne på. Ja, ja, det kan man sagtens. Vi er bare nede ved os, men er der en, der skal udrejse eller er væk, så er vi andre. Så holder vi øje med det. Men altså, i det øjeblik, man sætter klistermærker på døren eller på lågerne, havelågerne, eller postkassen, jamen så sender man et signal til tyveknækken om, at i det her område, der er vi altså snakket sammen om, og vi gider ikke at have det. Og vi prøver på at hjælpe hinanden. Der er også det, der hedder Operation Mærkning. Og der har jeg så et mærkeudstyr nede hos mig hernede, som I kan droppe og låne. Det koster ikke noget, og det er rimelig nemt at gå til, og jeg skal gerne vejlede jer i, hvordan I skal gøre. Men det er noget, hvem man finder et eller andet nummersystem, bogstavsystem, som man så mærker sine ting med. Hvis Birte Andersen er født den 12. i 6., jamen, så skriver man BA 1206. Og så ved man det, så står det på alle ens ting, og i det øjeblik, man så får stjålet sine ting, så kan man fortælle politiet, at de der ting, de er altså mærket med BA 1206. Og det vil så sige, at vi registrerer det i vores database, altså vores computer, at de ting er stjålet, og den dag vi så inde i en eller anden narko ved i Odense finder nogle ting, der står BA 1206 på, jamen så ved vi altså, hvor de kommer fra, eller computeren kan så fortælle os, hvor de kommer fra. Også med sådan til det tilfældigvis skulle være over i Ringkøbing eller over i København, at den samme ting kommer i politiets hænder, ja, så kan man altså se, at den kommer altså ud fra Birte i Munkebo. Sådan er det. Så er der sådan noget med indbrudssikring af sit hjem. Hvordan man kan sikre sig yderligere. Det kan være noget med at kigge på sin lås. Om låsen nu går ordentligt i indgreb, om de lukker ordentligt, når man låser. Om det, der hedder låsefalden, om den går ordentligt på plads i låsen, så man ikke bare kan rive døren op, selvom den er låst. Men som jeg siger, så hvis de vil ind, ikke også, så kommer de ind. Stort set alle steder. Men skifter man vinduer hen ad vejen, for eksempel, så kan man få dem sat i med silikone eller med klæbebånd. Sådan at i det øjeblik, der er en eller anden, der tager alle listerne af. Det tager altså kun 2 minutter, så er alle listerne pillet af vinduet. Og så vipper vinduet ud i hænderne på ham, og så sætter han det ned, og så kravler han ind. Så er det næsten lige så godt som en dør. Dog ikke helt så godt. Det næste problem er så, at han måske vil ud af døren, fordi han skal ud med fjernsyn. Så kan man jo have en lås på, der kan låses med nøgle indfra. Så kan han ikke bare gå ud af døren og så tømme hele huset. Så skal han have det hele ud af vinduet. Men det er nogle ting, der koster. Det koster i hvert fald en lille smule. Det var et fjernsyn på det, ja. Vi har de der lås på derhjemme, og vi har også den på vinduerne og det der, ikke? Ja. Og jeg vil gerne have lige. Der er også noget, der hedder indvejsskruer, man kan sige, i lister uden, ja. Ikke? Ja. Hvor får man dem hen? For jeg har ringet flere steder. Og de har ikke dem. Har de ikke dem? Jo, de har de ikke meget skruer, men ja. De er for tykke, så de flækker listerne. Så flækker de listerne. Ja, det er jo ikke godt. Nej, for de har det ikke, men de har det ikke. Hvis de flækker listerne, så er det fordi, man ikke bor for. Ja. Fordi når man tager en sko i, der er tykkere end en søm, så skal man jo sørge for, at der bor et hul i forhånden. Hvis man så bor et hul, så skruer den i. Så skulle det ikke være noget problem. Og selvfølgelig betyder envejsskruer, det betyder, at kæven er lavet sådan, at de kan ikke skrues den anden vej. Så man kan ikke bare lige skrue dem ud igen. Hvis du går op i det er så er jeg sikker på, at de kan skaffe dem hjem. Den størrelse skruer, du skal bruge. Det er kun at gå ind i byggebarnet og sige det til, hvis du gerne har en skrue. Ja, de skal skaffe dem hjem. De kan i hvert fald få dem. Så er der sådan noget som belysning. Hvad man skal gøre med sit lys, når man går hjemmefra om aftenen. Man nu går til banko, eller man går i byen. Hvad skal man så gøre? Skal man slukke sit lys? Nej, det er bare det. Hvad skal man lade brænde? Fordi mange de lader det udvendige lys brænde, så man kan se døren, når man kommer hjem. Ja, så det ser ud som om, der er nogen hjemme. Det er faktisk det, det handler om. Så man ikke bare ved at køre forbi ude på gaden i en bil eller på en knald, kan se, at der er ikke nogen hjemme. Bilen er væk, og der er ingen lys. Så er det faktisk frit slag. Så går man ind ad et vindue på bagsiden af huset, og så trækker man gardinerne for indfra, og så kan man rode alle skufferne og skabene igen. Og det er ikke sjovt at komme hjem til dagen efter eller samme aften. Det er ikke ret sjovt at komme hjem, når de har været der. Så man kan tage lys i et par værelser, og så kan man aftale med nabo og familie, eventuelt at de tænder og slukker i løbet af dagen, hvis sådan man rejser væk. Hvis man har nogle gode naboer, man kan alliere sig med, eller bare en i nabolaget, eller en god ven eller veninde i nærheden,
så man ligesom har mulighed for lige at få skiftet, så rullegardinerne ikke er trukket ned hele tiden, så patienterne ikke er trukket ned hele tiden, mens man er væk, hvis man er væk i flere dage. Og avisen ikke stikker op af brevsprækken? Ja, det er nemlig rigtigt. Postkassen er brevsprækken. Og så er viderestilling på sin telefon, den har vi, når vi rækker det. Ja, det kan også være en god ting. Det kan så også være dyrt. Men okay, det må man så huske at sige til folk, at jeg sidder altså nede på Gran Canaria, og det er dyrt. Nej, vi har en over til min datter. Okay, fordi hvis den stiller videre til Gran Canaria eller Norden over. Nej, vi har det til min datter, hvis den stiller videre til Gran Canaria. Til Vesterfælde. Nej, vi har gerne langt så over til datteren, ikke? Hun bor også i Munkebo. Hun gør det også. Så kan man jo købe. For 1.500 kroner eller deromkring kan man købe en projektør, som har en føler indbygget, som er samme slags føler, som man har i husene i forbindelse med tyverialarm. Og sådan føler, at den ofte er lige så snart, der bevæges foran, og så tænder den lyset. Vi har haft nu har vi haft en del tyverier fra biler herude, desværre i den sidste tid. Og der er altså nogle steder, hvor lysene er blevet aktiveret på grund af sådan en føler der, og så har de bare smadret lampen. Og der skal man selvfølgelig være vaks, hvis man sætter sådan noget op, så skal man jo også overhøre, om der sker noget udenfor. Altså, det er jo ikke nogen garanti for, at der ikke kommer nogen. Så. Og hører man nogen, og ser man nogen, der bevæger sig udenfor om aftenen, eller i nærheden af ens hus, så må man altså godt gå udenfor og kigge, eller læse op og kigge ud af et vindue. Og ingen, der siger, at man skal tænde lyset først og fremmest. Fordi tænder man lyset, så jager man dem væk. Og det kan selvfølgelig også være godt nok, men mange gange så bliver jeg så lige så gerne her vidt ind på politikåren, at nu går der altså to råd herude, eller der er lige en, der har kravlet ind i min bil. Det er jeg lov, at det gør. Det er ikke altid, vi kan komme så hurtigt, som vi gerne vil. Men jeg kan også love dig, andre gange så er vi der i løbet af 3-4 minutter her i byen. En bil fra Voldsmosen herude, det tager ikke mere end 4 eller 5 minutter. Men mere tager det ikke. Så er vi. Hvad siger du? Jeg siger, og så sætter jeg en på, og så er jeg jo helt væk på den. Nej, det gør vi ikke. Så kommer vi med blå blink. Så vi prøver som regel ikke at jage dem væk. Vi prøver på at fange dem, sådan vi kan. De fleste af os er lidt jæger, hvad det angår. Og så ikke de kan komme forbi, vi lige så det, fordi de har radiosko, så højt op, så ikke de kan høre, der kommer ud. Ja. Og så er der været en del tyveri af benzin, også fra folks biler i den senere tid. Og det er jo møg irriterende. Og det koster mange penge, når man skal have lavet klappen rundt om benzinen, og man skal have, måske der kommer i sig i lakken også. Det er dyrt. Er der nogen, der sidder og brænder med noget? Er det bedre nok? Nu talte du om låse der, men i fjernsynet er advaret, at de burde have de her rikslåse, fordi der kan man gå hen og låne det hele. Rigsnålerne eller rigsnålerne og rikslåsen er ikke ret meget anvendt mere. Og der sidder stadigvæk mange. Ja, der sidder mange rundt omkring. Ja. Og det er altså nemt at komme ind der. Der bør man måske nok sige, at har man en lås, der er over 10 år gammel, så er det måske tiden at sige, at så offer vi 700-800 kroner på en ny lås. Og så afskriver vi den over de næste 10 år, så er det dog kun 70 kroner om året, altså, for at sætte en lås på. For selvfølgelig er det meget mindst 800 kroner eller 1000 kroner, hvad det nu koster at sætte en ordentlig lås på. Måske skal man også skifte døren samtidig alligevel. Ja, så bliver det en dyr omgang. Så er det måske 4-5.000, vi snakker om i stedet for. Men så holder den dog så også 10-15 år mere, ikke? Så. Nej, jeg kan finde, fordi jeg kan så godt. Jeg kan fortælle en lille historie, det var en anden år. Det var over i Gudhjem. Jeg var over på Bornholm og arbejde. Og det er sådan nogle år siden efterhånden. Jeg var ude ved en dame på 85 deromkring. Og damen, hun havde anmeldt indbrud og tyveri. Og vi kommer så derop, og det var sådan lidt besværligt, fordi vi kunne ikke kommunikere med hende. Der var kun én gang, og det var bagsiden af huset. Og der var en høj mur, og så var der en dør. Men så kunne vi så stå op på dørhåndtaget, og så kunne vi så ikke vinke ind til hende, men hun så ikke noget, så vi må kravle over muren. Og så kom vi så op i baggården der, så banker vi selvfølgelig på, og så kommer hun ud og lukker op. Og så siger hun, ja, det er forfærdeligt, der har været indbrud. Jamen, hvordan er de dog kommet ind her? Jamen, de har været inde, og de har stjålet hendes nøgle. Åh, for søren. Det var jo ikke godt. Det var det eneste, der var stjålet, det var nøglen.
Og den plejer altid at hænge lige der, siger hun, og der var sømmet op. Der var ingenting på sømmet. Så det var jo oplagt. Der havde været en inde og stjæle hendes nøgle. Og så kiggede jeg jo sådan lidt på den væg der, og så kunne jeg se, at der hang en klædebørste på en anden søm. Og oven på klædebørsten, der hang en nøgle. Så tog jeg nøglen op, og hun kiggede godt nok på mig, men det var ligesom om hun ikke rigtig fattede. Så tog jeg den og prøvede den i låsen, og den passede godt nok, og så hang jeg den op på sømmen. Jamen, der er min nøgle jo, siger hun. Så har jeg jo fanget ham. Jamen, det var da godt. Og så kørte vi igen. Så det er også et problem nogle steder, for eksempel Stjernevingens, hvor man har en affaldsskagt, hvor man har en dør, man kan lukke op, og så har man den der låg ud til affaldsskagten. Hvis nu man ikke har sat søm i lågen indenfra, så kan man altså stikke hånden ind igennem affaldsskagten og lukke døren op, uden at lave indbrud, sådan set. Men det er så indbrud, fordi det er en anden fremgangsmåde end normalt. Gik snakken lystigt over en kop kaffe om de indtryk, foredraget havde givet.